tæt på bossen, og så gør vi klar til at løbe ind. Gør klar til at løbe ind. Og løbe ind. Og så gater vi ud efter det her. 2, 1. Gate. Helt ud. Kom helt ud. Og ud på jeres intermission spots. Kig på jeres HG. Det er rough her til at starte med. Lost, tak. Spot. Vi ser stable. Perfekt. Vi begynder at tænke på at spread. Det kommer om 6 sekunder. Alle får en blaze om 3, 2, 1. Nu er det top eller tryk på noget. Godt. Ranged ud på stjerne, og melee på rød. Evokers husker jeres. Og så er det husk det til venstre og højre for tanken. Tanken var rød. Det var bare fint, så. Og så husker vi at kæmpe imod på det første her. Og kæmper imod. Mikkel er i live, fordi han er hem. Og så er det YOLO'en. 0 deaths her. Lav gode beslutninger. Vi laver det sidste dodge efter den her. Og go. Og så er det Starkillers. Få dem væltet dem der er bøf. Og så kig på hvor de er signet. Det ser rigtigt ud. Super. Næste Starkillers, de kommer om 4 sekunder. Dem der er bøf om 2, 1. Nu. Bøf. Og kig hvor jeg signer. Det ser rigtigt ud. Det næste er ranged ud på gul igen, og melee på orange. Melee, I skal tage orange og unmarked ved siden af orange. Tanken står på målet. Tanken har målet. Det kommer ud om 2, 1. Hit. Kæmpe imod, og så tæller jeg ned på den her. Kæmpe imod, kæmpe imod. Jeg tæller 4, 3, 2, 1 gør klar. Og go, 1. Og go. Behold ræsset. Vi ræsser ikke. Godt, så den der bøf her, de er fucked. Bare gør det godt i dem. Godt, næste Starkiller om 5 sekunder. Dem der er bøf om 3, 2, 1. Nu. Bøf. Tryk på en personal spam her. Det ser rigtigt ud. Godt, melee. De næste, de skal ud på grøn. Gør klar til at bevæge jer i god tid. Ranged ud på skold. Melee gør klar ud på grøn. Astrup tager unmarked. Astrup tager unmarked. Tanken på blå. De kommer om 1. Nu. Kæmper imod. Og så tæller jeg ned her. Det kommer om 4. 3. 2. 1 gør klar. Dodge. 2. 1. Dodge. Så er det Starkillers. Der vil man fuck det op. Vi skal trykke på en person. Den sidste mekanik i fokus på Starkillers. Det er rigtigt. Dem der er bøf om 6 sekunder. Det er det sidste. Tryk på jer tilbage om 3, 2, 1. Nu. Kig hvor jeg signer. Det er rigtigt. Tryk på en person nu. Godt billede, drenge! No! Wipers! Spin mig Wipers på! Oh my